Jeg gik i skole, ville jeg være kemiingeniør. Der var digtet nok det fjerneste for mig overhovedet, simpelthen jeg kunne forestille mig at komme til at lave. Men der i 80'erne, der var vi et par stykker, der rendte rundt i sort tøj og hørte punkmusik og sådan sort deprimerende engelsk rockmusik, Joy Division og den slags. Og vi var kun to på det ret store gymnasium, jeg gik på. Alle andre gik rundt i sådan farverigt 80'er tøj og hørte popmusik, og vi var de to sorte, sådan halvpunkere, ikke? Vi var ikke rigtig punkere, men sådan, du ved, sorte, blege, deprimerede. Altså, og ham den anden, han læste digte. Tidens store danske digter på tidspunkt var Michael Strunge. Og han spillede også i et slags band. Ja, det var jo et band, han spillede i. Jeg kunne ikke spille noget, men jeg begyndte så at lave nogle tekster, der lignede nogle af de tekster, som vi gik og lyttede på fra de her bands. Og det var faktisk, når jeg nu ser tilbage på det, det vidste jeg jo ikke dengang, det var, men det, jeg lavede, var faktisk prosadigte, som der er jo en lang litterær tradition for. Jamen, så begyndte det der, og jeg blev bare totalt... jeg ved ikke, hvorfor at det sådan tændte mig, poesien, men det gjorde det altså. Og så begyndte jeg også at læse poesi også. Og i modsætning til dansk lyrik, som jeg stadigvæk den dag i dag synes er noget lort, det meste af det. Der er gode danske digtere, men ikke så mange. Men jeg fandt jo ud af ved at læse verdenslitteraturen, at der ude i verden var helt fantastiske digter, som virkelig talte til mig. Og det var sådan nogle som tyske Hans Arp, og nu også nogle af de andre sådan dadaister og surrealister, som jeg faldt fuldstændig for. Og så begyndte mine digte selvfølgelig at blive sådan surreale og dadaistiske i det, som man jo, jeg var 18-19 år, man efterligner sin helte, ikke? Og der begyndte skrivningen for alvor for mig. Og min første digte, jeg fik trykt i tidsskrift, der hedder Hvedekorn, som er det mest kendte danske tidsskrift for lyrik, de var meget sådan dadaistiske, gammeldags dadaistiske. Og nærmest, jeg vil ikke kalde dem kopier af Arp, men de havde meget den stemning i sig i hvert fald fra hans tyske digte, tidlige tyske digte. Og så langsomt, så begyndte jeg jo så selv at finde min egen stemme. Og skrev ikke prosadigte længere, men versdigte. Og jeg udgav faktisk 5 bøger med versdigte. Altså med linjer, strofer og så videre. Indtil jeg af forskellige årsager vendte tilbage, kan man sige, til udgangspunktet, nemlig prosadigtet i den bog, der hedder Cirkler, som kom i 98, som var sådan mit kunstneriske gennembrud. Det er også den bog, der kort tid efter blev oversat en del fra. Jeg har fået 2 bøger ud i USA, og der er også en lille bog i Italien, og nogle af digtene fra Cirkler er også oversat til tyske tidsskrifter. Og det var ligesom der, hvor jeg ligesom for alvor følte, at der fandt jeg min egen stemme. Det var mig. Og det er primært den form, jeg så har arbejdet i siden prosadigtet. Altså inspiration, det er for mig at se for amatører og være inspireret. Altså, når jeg sidder og skriver, så skal jeg helst være så kold i røven som overhovedet muligt. Ikke have nogen sådan eksistentielle eller personlige ting, der optager mig. Jeg skal helst være så blank som muligt. Og så sætter jeg mig til computeren så vidt muligt hver dag, når jeg har tid og kan. Og så sidder og skriver, begynder at skrive. Og så er det mest det, man laver, det er jo lort. Simpelthen. Lort, lort, lort. Dagevis af lort. Og så på et eller andet tidspunkt, så begynder der at komme noget, hvor man ligesom synes, at jamen, her der er et eller andet spændende. Man ved ikke hvad. Og så tager man det her stykke ud og begynder at undersøge det, skrive videre på det, kombinere det med andre ting i tekststrømmen. Og langsomt så begynder der så at dukke en tekst op, som man synes på et eller andet niveau er god, spændende, sjov, smuk. Hvad det nu kan være, der gør, at man synes, at det er interessant. Og på et eller andet tidspunkt til sidst, så er der en færdig tekst. Og den tekst skal stadigvæk få den. Det meste af det smider man jo, ender man jo så. Jeg gør i hvert fald med at smide ud igen. Men de ting, der så holder,
der skal helst være flere niveauer af betydningen og, i dem, som altså der skal helst være sådan, at Søren Ulrik Thomsen, den danske digter Søren Ulrik Thomsen, har sagt, at der skal være en hemmelighed i digtet. Altså at man, uanset hvor klog man prøver at gøre sig på, hvad det er, man har lavet, og det skal man selvfølgelig, altså at man kommer på højde med digtet, som læser af ens eget digt, så skal der stadigvæk, for at det faktisk så holder, være en hemmelighed i det for en selv. Eller man kunne også sige det sådan, at der skal være sådan et blindt punkt i digtet. Lige meget hvor man kigger hen, man stiller skarpt på det, så er der et blindt punkt. Så kan man ligesom fornemme, at det virker. Også selvfølgelig det, at man har lyst til at læse det højt. Altså, fordi det er jo, selvom det jo er prosadigte, jeg skriver, så er der jo i høj grad en lydlig, klanglig, rytmisk dimension i det, der er vigtig.